Velkommen til Talks i Spinderihallerne i Vejle, og den sidste af slagsen, før vi om en halv time tager fat på en paneldebat. Debat er måske så meget sagt, fordi der er grænser for, vi kan være uenige om, men alligevel, vi tager debatten om den tidlige spiludvikling i Danmark. Men lige nu skal vi have Troels en gang til, men med et lidt andet emne end før. Denne gang er det adventurespillets udvikling. Så vil du ikke komme på scenen igen? Når kafferusen lakser, så kan det være, at jeg kan lulle jer fuldstændig i søvn. Nu har Peter jo sådan set allerede holdt mit oplæg for mig, så nu tager jeg bare en gentagelse for god ordens skyld. Adventurespil. Vi starter lige med en hurtig påmindelse om, hvem jeg er. Jeg er ham der, YouTuberen der. Jeg er meget glad for Space Quest. Jeg kan godt lide adventurespil. Jeg kan ikke finde ud af nogen som helst andre spil. Jeg er elendig til... Jeg kan godt respektere arkadespil, FPS'er, RTS'er, RPG'er, alt det der shit der. Jeg kan godt se fornuften i det. Jeg er bare forfærdelig til dem. Så jeg holder mig til adventurespil, og det er der en vis grund til. Nemlig, at for de fleste adventurespils henseende, der kan du rejse dig op, lave en kop kaffe, tage en sandwich, komme tilbage, og så er der ikke sket en skid i verden. Så er du lige, altså, du behøver ikke at stresse særlig meget. Så det er mig. Lad os lige få på plads, hvad jeg forstår ved et adventurespil, fordi det er der stor uenighed om, også blandt adventurespilsnørder. For mit vedkommende, så taler vi om spil, hvor at, hovedelementet er, at du skal udforske noget, en verden, et eller andet sted, du befinder dig. Der er typisk en eller anden historie, men ikke nødvendigvis, og du skal løse x antal gåder eller udfordringer, du møder undervejs, for at nå hen til spillets afslutning, eller afslutninger i flertal. Det er noget, hvor du skal ud og spørge nogle mennesker om, hvordan de nu har det, om der er noget, du kan gøre for dem, så skal du stjæle deres shit og bruge det et eller andet sted hen. Og typisk så skal du løse nogle problemer via lateral tankegang. Det vil sige, hvis jeg gør sådan her, så kan det være, der sker det der, og så kan jeg gøre sådan der, og så kan jeg komme videre sådan der. Nogle gange er vejen derhen mere åbenlyst end andre gange. Det kan vi komme tilbage til. Hvad ikke et adventurespil, det er det her, som Allan viste mig på Twitter for ikke så længe tid siden. Spil, der handler om at styre en karakter med forskellige egenskaber og udforske. Okay, fint nok. So far, so good. Store fantasy-inspirerede universer som World of Warcraft, God of War, Dragon Age, The Witcher, Elden Ring, Hogwarts, let's see, sell the fuck af. Det har intet med adventurespil at gøre. Adventurespil... har en bred definition, netop fordi at det begyndte at mudre allerede tilbage i starten af 90'erne, når vi fik spil som The Seventh Guest, som sådan set bare er juleleje pakket ind i FMV. Vi fik Myst, som er et slideshow, der maskerer som et adventurespil. Jeg kalder det hiv i håndtaget simulator. Så det begynder allerede at mudre lidt, og elementer fra adventurespil begynder at dukke op i moderne spil, så som du viste med, der er dialogtræer i spil som Fallout, og du skal løse forskellige gåder, som afhænger af, at du gør X for at nå til Y, for at nå til Z osv. Men hvis vi taler helt basalt adventurespil, så handler det om at rende rundt, løse nogle gåder, tale med nogle mennesker, stjæle deres shit og stikke af til slutningen. Det gørs på en til flere måder. Nu har vi for eksempel tekstadventures. Og jeg var rigtig glad for Peters oplæg, nemlig fordi at tekstadventure genren lever i bedste velgående, men mere på sin hobbyplan. Så jeg er glad for at se, at der også bliver lavet noget på fronten der. Bare roligt, jeg vender tilbage til de kommercielle tekstadventures, fordi de findes stadig. Men tilbage i 1976 var der en gut, der satte sig ned på en mainframe og lavede noget, han bare kaldte adventure. Det handlede, fordi han kunne godt lide at udforske huler. Han var en af de der mærkelige mennesker, der strapper en lommelygte fast på sin pande, og så kravler han rundt på alle fire ned i nogle huler der. Så han lavede et spil, hvor du kravlede rundt i hans yndlingshue i Kentucky, tror jeg nok det var. Og det hed simpelthen Adventure. Senere blev det omdøbt til Colossal Cave Adventure, fordi det var en kolossal stor hule, man kravlede rundt i. Han fyldte den så med nogle lidt mere spændende ting end sten. Der var vist nok en drage, og der var noget med nogle trolde og nogle skatkister og sådan noget shit der. Men hele adventure-genren udspringer fra det spil, og det er også derfor, det hedder Adventure Games, det er fordi, at det første spil hed bare Adventure. Så kommer Infocom, de store konger af Interactive Fiction, som det så pænt hedder, men vi kalder dem tekstadventures, fordi det er adventures med tekst i. De lavede de her adventure-spil, det startede med Zork i, shit, var det 1900, det ved Peter.
Det er en af frontløberne for den store tekstadventure-genre, fordi det sparkede røv på alle mulige tænkelige måder, og deres engine til at lave tekstadventures i var så dejligt overskuelig, og deres parser forstod rent faktisk, hvad man skrev til den. Parseren er den der, du ved, når du skriver noget ind i computeren, gå til venstre, tag potteplanten, skid i potteplanten, whatever, så prøver den at ligesom forstå, hvad det er, du prøver at sige til den, og omsætte det til et respons, du kan få noget ud af. Visse tekstadventures, specielt den ældre slags, specielt på 8-bit-computer, de har en meget begrænset parser. Det vil sige, du er meget begrænset i, hvad du kan sige til den. Du er også begrænset af, hvad for nogle sætninger, du kan fyre efter den. Typisk, så i stedet for at sige skid i potteplanten, så vil du sige skid potteplante. Fordi den forstår ikke den der mellembindeled der. Men Infocoms parser var så avanceret, at du kunne sige, gå hen i stuen, skid i potteplanten, tag potteplanten ud, smid den i skraldespanden og råb af din mor. Når vi så når til 1980, så er der en kæk kvinde, der hedder Roberta Williams, der siger, hvad der er, de der tekstadventures, de er sgu egentlig meget fede. Sådan et vil jeg også lave. Hendes mand hedder Ken Williams, og det er så stifterne af Sierra Online senere hen, hvis I ikke havde fanget den endnu. Han er computerprogrammer, han er databaseprogrammer, han sidder og laver sådan noget røvkedeligt shit. Men hun siger, skal vi ikke prøve at lave et tekstadventure, inspireret af Colossal Cave Adventure, by the way. Men skal vi ikke også prøve, fordi altså, nu er der masser af tekst. Fint nok. Tekst er også underholdende nok. Men skal vi prøve at tegne noget grafik, så man også har et lille billede af, hvad det er, man ser og sådan noget. Og Mystery House er det første grafiske adventure-spil. Fordi altså, det er, vi taler virkelig stregtegninger her, ikke? Og Roberta sad selv og tegnede dem. Men hun tegnede dem altså i matematiske koordinater. Fordi at computerne dengang, altså nu taler vi 1980, ikke? Det her, det var gamle Apple II-computere. De havde ikke alt for meget at rode med. Men til gengæld så er det det allerførste grafiske adventure, og derfra der begynder bolden altså at rulle. Når vi når til 1984, så får Ken og Roberta Williams en opgave af IBM, af alle firmaer. Deres spil Mystery House og de efterfølgende spil Wizard and the Princess osv., de modtages godt nok til, at de får lavet et lille navn for sig selv. De sælger dem, altså de putter dem ned i små poser og sender dem ud via postordre og sådan noget. Men de klarer sig rigtig godt, så IBM kontakter dem og siger, hey, vi er ved at lave en ny type computer der, den hedder The PC Junior, den bliver pissefed, vi skal bruge et knivskarpt stykke software, sådan spil til at bundle med den, så folk ser, hvor fed den her computer er. Spoiler alert, The PC Junior, den floppede totalt. Men King's Quest i 1984 var det første grafiske adventure, hvor du ikke kun fik et billede af, hvad der skete, og så ellers måtte skrive dig for resten. Du styrede også en lille karakter rundt omkring på skærmen, som så kunne falde i voldgrav og blive rullet over af sten og blive åndet på af en drage osv. Der har vi så den her blanding af tekstadventure og grafisk adventure. Vi skriver stadig, hvad det er, personen skal gøre i spillet, men du har også den her med, at du kan styre ham rundt i selve verden. Sådan lidt arcade-agtigt. Og derfra... Altså, nu har vi stadig nogle levn fra tekstadventures med, at fortællerstemmen i spillet er stadig meget rudimentær. Den er bare sådan, du gør sådan og sådan her, og den gør det jo i anden person, ikke? Så det er ikke sådan noget med, at nu går King Graham igennem skoven og prutter i bukserne. Altså, det er, du går igennem skoven og prutter i bukserne. Og hovedpersonerne er som regel bare blank slates, hvor at, du i virkeligheden selv skal leve dig ind. Du er hovedpersonen. Vi har ikke noget med karakterudvikling eller du ved, karaktertræk og den slags der. Men bolden begynder at rulle, fordi der er en gut, der hedder Ron Gilbert, som I måske kender fra Monkey Island. Han ser King's Quest i 1984 og tænker, holy shit. Han sidder hos Lucasfilm, som havde en spilafdeling på den slags. Den hed Lucasfilm Games dengang, den endte med at hedde LucasArts, og de endte med at lave farlig masse Star Wars-spil, som alle sammen er kedelige. Men inden da, der var de en del af den helt store adventure-spil. Altså, der var to store firmaer, det var Sierra og LucasArts. De lavede nogle vanvittigt gode adventure-spil i slutningen af 80'erne og starten af 90'erne. Men Ron Gilbert sidder med hans ven Gary Winnick og er ved at lave et spil, som hedder Maniac Mansion. De er ikke helt sikre på, hvad for en type spil det er. De ved bare, at det skal have noget med en mansion at gøre. Den skal helst være lidt maniac. Så hvad for en type spil skal vi lave? Så ser de King's Quest og tænker, det skal være et adventure-spil. Men vi gider ikke det der med, at man skal skrive til personen, fordi du vælter hele tiden over, hvad altså, parseren er dum som en dør, og du sidder hele tiden og slås med, at den ikke forstår, hvad det er, du gerne vil. Så vi smider parseren ud, og i stedet så laver vi de her verbs dernede. Prædefinerede handlinger, som du kan bede din hovedkarakter om at udføre. Der er vanvittigt mange i Maniac Mansion, men det var så også den første, der gjorde det. Til Commodore 64 af alle computere. De byggede simpelthen deres egen engine, den hedder SCUM med to M'er. Den står for Script Creation Utility for Maniac Mansion, hvilket blev et uforståeligt akronym, specielt efter, at de begyndte at bruge den her engine til andre spil, som ikke hed Maniac Mansion. Men Sierra derimod
som sidder og havde opfundet hele det her shit, de holder sig meget konservativt til parseren. Vi har Manic Mansion i 1987, men Sierra begynder først at holde op med det her med at skulle skrive til karakteren, når vi når til King's Quest 5 i 1990, med den her løsning, som ikke er prædefineret tekst-verbs, hvor du skal pege på den og vælge, hvad det er, du gerne vil gøre, men du skal simpelthen pege på en ikonbar, hvor du kan enten gå, eller du kan også gå. Ingen ved hvorfor. Så kan du kigge på noget, så kan du fuck med det, og så kan du tale til dem. Og fuck med det, det er så alt, hvad der hedder, du ved, åbne, lukke, samle op, slå, whatever det skal være. Det er en use af en eller anden. Og så har du selvfølgelig dit inventory. Du har ting, som du putter i lommen igen. Kleptomani er en stor del af adventure-spil. Du samler ting op, og så bruger du dem andre steder hen. Manic Mansion havde også et inventory. Det kommer hernede under verbsene, som dig. Det er starten af spillet, der er ikke noget der. Men altså, når vi så når slutningen af 80'erne og starten af 90'erne, så begynder den store diskussion jo selvfølgelig, fordi Sierra, som sagt, holder sig klasse, meget konservativ til tekst, parser og alt det her, hvilket giver spilleren større frihed til at beslutte sig for, hvad er det, jeg gerne vil gøre. Vil jeg skubbe til stenen, eller vil jeg daske blidt til den, eller vil jeg sidde på den, eller vil jeg prøve at samle den op, eller whatever. Hvorimod du med LucasArts spil, der har du de her prædefinerede verber, og listen bliver mindre og mindre og mindre til, at du til sidst har 9 verber, hvor to af dem er push og pull. og så er der en use, som også er sådan lidt altdækkende, som tager noget af friheden fra dig som adventurespiller, fordi det Peter snakker om med indlevelse som hovedkarakter, når du styrer den. Du kan så ikke bede ham om at gøre alt i hele verden, men på den anden side, det kunne du sådan set heller ikke i tekstadventures, fordi det afhang meget af, hvordan forfatteren, om han havde regnet med, at du ville prøve det her. Der er den her famøse historie om Al Lowe, der udviklede det første Lisa Suit Larry-spil. Da han beta-testede det, så skrev han en finurlig lille stykke kode ind, der gjorde, at den dumpede en tekstfil, hvor den simpelthen samlede alle beta-testernes input. Så han kunne gå tilbage og læse de her dumps igennem, og så skrive responses til alle de ting, som spillerne nu prøvede på. Og som I nok ved, så er Lisa Suit Larry sådan en rimelig småliderligt spil, så der var nogle rimelig perfide beskeder derinde, som han skulle forholde sig til. Så den her diskussion, og den foregår stadig, hvor meget frihed er for meget i forhold til adventurespil, og hvor meget skal spildesigneren tænke over, hvad det er for en frihed, du skal have. Fordi typisk, så, altså, hvis du sidder som forfatter til et tekstadventurespil, du kan ikke tænke på alt, hvad spilleren kunne finde på at gøre. Omvendt, hvis du har et point-and-click-adventurespil, så er du selvfølgelig begrænset af de interaktionsmuligheder, du har i selve det her UI, men det er der nogen, der finder for begrænsende. Altså, nej, men jeg vil skubbe til stenen, jeg vil ikke prøve at samle den op. Nu har du Sierra's UI, hvor der bare er en hånd. Hvad er det, jeg rent faktisk gør ved den her? Og så er det lidt som om, at spillet er forud for spilleren, som om, at den ved på forhånd, hvad det er, den gerne vil have dig til at gøre, men den sætter sig bare ned og krydser armene og tænker, okay, er du ved at være der? Kommer nu. Der findes dog stadig moderne parserspil. Peter. Starship Titanic var en af de første. Det er så lavet af Douglas Adams, forfatteren til The Hitchhiker's Guide to the Galaxy, hvilket Alan ved alt om, fordi han har et håndklæde på. Det var et spil, hvor han savnede, fordi Hitchhiker's Guide var også et tekstadventurespil, lavet af Infocom, og skrevet, i teorien i hvert fald, af Douglas Adams som selv. Det viste sig, at han respekterer overhovedet ikke deadlines. Men han savnede den her interaktion, hvor du kunne skrive til computeren, og der så kom et respons tilbage, at den simpelthen parsede dit input, i stedet for, at du skulle forholde dig til prædefinerede ikoner og gøremål, den slags. Så han prøvede at lave sådan en lidt chat-GPT, før der var chat-GPT, ikke? Altså, du kunne snakke med de her robotter ombord på rumskibet. Det fungerede ikke rigtigt i virkeligheden. Men ideen var sådan set fin nok. Senere hen, så har vi Stories Untold, som er et tekstadventure lavet i, altså, det handler simpelthen om, at du sidder ved en computer og spiller et tekstadventure, og når du så er færdig med det, så kigger du rundt i værelset, så er der sket et eller andet fucked up. Infectious Madness, det er et psykologispil, hvor du får x antal bizarre headcases ind på en sofa, og så skal du så spørge ind til, hvad det er, de har oplevet, og det viser sig, at de har oplevet et eller andet fabelagtigt mærkeligt. Igen, så skal du skrive de emner, du gerne vil snakke om. Så de lever, det er jo sådan kommercielle, moderne tekstadventures, som tager elementer fra
de gamle tekstadventure-dage, men bruger dem på en måde, sådan, så spillerne ikke bliver alt for frustreret over at skulle skrive, okay, nu skal du gå hen og skide i bøjeplanten, og så skal du så, prøve at finde ud af, hvad det er for nogle verber, den nu forstår. Dermed ikke sagt, at klassiske tekstadventures, klassiske infocom tekstadventures, ikke lever i bedste velgående, fordi det gør de. De lever som sagt mest på hobbyplan. En af mine gode venner, Phil Fortier, han lavede et Sierra-inspireret tekstgrafisk spil, King's Quest-agtigt. Det handlede om nogle intergalaktiske snegle, der skulle finde noget salat. Han brugte smartphonen som eksempel på, hvordan man kunne lette problemet med parseren, der ikke fatter, hvad du skriver. Han introducerede sådan nogle ting som autocomplete. Det vil sige, når du begynder at skrive, så foreslår den selv, hvad er det, du gerne vil skrive her, så kan du trykke tab, så udfylder den selv resten af ordet. Så undgår du stavefejl. Det var også en af problemerne. Hvis du stadig er lort, så kom du nok ikke særlig langt i Text Adventures. Og den foreslog også ting, der var i det lokale, du nu befandt dig i, som du kunne interagere med, men den holdt sig selvfølgelig tilbage, så den ikke, du ved, gav løsningen væk. Den prøvede sådan diskret at sige, nå, er det det her, du gerne vil fuck med, osv. Og ikke nok med det, han indbyggede faktisk også talegenkendelse. Meget rudimentært, så du kunne, i stedet for at skulle skrive, så kunne du rent faktisk bare sige kommandoen, og så ville den prøve at passe det. Så Text Adventures har det sådan set fint. 1995-95 er hvad jeg vil kalde The Golden Age of Adventure Games, fordi det her, vi har Sierra og LucasArts, som de er helt store, de laver rasende mange adventure-spil. Så har vi Space Quest, Leisure Suit Larry, King's Quest og Gabriel Knight og alt hvad vi ellers har over fra Sierras side, og vi har klassikere som Monkey Island, Day of the Tentacle, Maniac Mansion, Sam & Max Hit the Road, Full Throttle, alt det der shit over fra LucasArts side, og så er der alle mulige andre, der også begynder at sige, nå, men adventure-spil, mand, det er sgu da det nye AAA der, vi skal også være med. Specielt er der et britisk firma, der hedder Revolution Software, som starter med at lave et af mine yndlingsspil, Beneath the Steel Sky. Det var så ikke deres første hedder Love the Temptress, men det er noget lort. Beneath the Steel Sky derimod er en klassiker ud over alle grænser, og efterfølgende så laver de så et spil, som alle andre synes er det bedste spil, men det gør jeg ikke, det hedder Broken Sword. Det er stadig et vanvittigt godt spil, og jeg siger dig, der findes tusindvis af point-and-click-spil, som de nu begynder at blive kaldt, fordi du styrede det med musen og skulle vælge grafisk, hvad det var, du gerne ville gøre. Der findes tusindvis af dem fra 90'erne. Og der er selvfølgelig nogen, der er bedre end andre. Der er så også mange om budet, og det vil sige, at kvaliteten begynder også at dele, og der er mange, der vil beskylde adventure-genren for at stagnere på det her tidspunkt. Formularen udvikler sig ikke rigtigt. Det er stadig bare et eller andet med, du er en kleptoman, der render rundt og udøver psykisk terror på dine medmennesker, for at få dem til at gøre, hvad du gerne vil have dem til at gøre. Dermed sagt, så er der altså rigeligt at vælge imellem. Inden fra The Golden Age. Jeg skal ikke gå dem alle sammen igennem. De er skide gode alle sammen. De er mine varmeste anbefalinger. Ja, også King's Quest 6. Altså, der måtte være et godt spil i serien, ikke? Hvad var det så, der slog adventure-spil ihjel, så at sige? Fordi fra 95 og op til, jeg vil gerne sige 2005 stykker, altså måske ikke helt, men der blev det simpelthen ikke udgivet adventure-spil mere. Det var dødt. Og du kan finde rigeligt eksempler på artikler fra forskellige blade, specielt PC-blade, der siger, at adventure-spil de døde og begravet. Det er sådan noget nostalgi. Det er sådan noget, far sad og spillede, mens han røg bong og sådan noget. Man kan sige, at der er flere muligheder for, hvorfor at der ikke blev lavet så mange adventure-spil på det tidspunkt. Den mest åbenlyse, det er i 93, der udkom et lille bitte spil, som I måske har hørt om, det hedder Doom, som introducerede multiplayer, det vil sige, at der kom et konkurrenceelement ind i det, og det vil sige, at altså, adventure-spil er fortrinsvis singleplayer. Det er lidt ligesom at læse en bog, hvor du selv får lov til at deltage i handling, hvor i Doom, der får du lov til at skyde dine venner i ansigtet. Og lad os nu være ærlige. Afhængig af hvilken dag man har haft, så vil man sgu også have skyden i sine venner i ansigtet. Men det vil sige, at der kommer mere konkurrenceelement. Det bliver lidt ligesom en sport, i stedet for tidsfordriv med at læne sig tilbage og nyde en god historie, eller et godt hovedbrud, eller whatever. Og det ser dem, der udgiver spillene, altså publisherne, de ser, at der er vanvittigt mange penge i de her konkurrencepræget multiplayer-spil, og der er ikke så farligt mange penge i singleplayer-spil. Så hvad beslutter de sig for at kaste penge efter? De vil selvfølgelig gerne ride på den her bølge der. Konsollerne bliver også rigtig populære op i midten til slutningen af 90'erne, ikke? Hvor du pludselig har det her bit-race, hvor det er 16-bitten, nu er det 32-bitten, nu er det 64-bitten, nu er det, hvor mange bits nu er den her. Og det vil sige, at demografien begynder at falde. Hvis vi siger, at Text Adventures i starten til midten af 80'erne var for voksne, altså mennesker, der havde købt en computer, fordi de skulle sidde og lave noget regneark, og så skulle de lige slappe af om aftenen med at spille noget spil eller et eller andet. Det var sådan voksne mennesker, der sandsynligvis havde fast arbejde.
op igennem starten af 90'erne, der var det måske mere teenager, i hvert fald mig selv, ikke? Der fik en 486'er i konfirmationsgave i 93, og så skulle det ellers spilles Day of the Tentacle og så videre, ikke? Altså, så er vi over i teenagealderen, men det er stadig hovedbrud, det er stadig på en forholdsvis intellektuel måde, hvis man nu skal være så højpandet. Og i slutningen af 90'erne, der er det børnelegetøj. Altså, der er ikke så meget at rafle om der. Men jeg vil nu ikke komme og påstå, at Doom slog adventurespillene ihjel, og jeg vil heller ikke komme og påstå, at FMV slog adventurespillene ihjel. Det er der også nogen, der siger, at adventurespil, de blev simpelthen så besatte af at fortælle historier med Hollywood-teknologi. Vi fandt ud af, at vi havde CD-rommer, og vi kunne putte video på CD-rommerne, og så kan vi se mennesker stå foran en greenscreen og lade, som om de kan spille skuespil, ikke? Og så det eneste, du gjorde, det var sådan bare klikke efter den næste scene. Det er da også rigeligt eksempel på spil, som lider under, at der sådan set ikke er noget gameplay. Du sidder bare og ser en film, og så af og til, så klikker du bare videre. Det er der også nogen, der siger, at det var noget, der slog adventurespillene ihjel. I virkeligheden, så var det bare, at der var nogle gatekeepers, der var en skiftende demografi. Og man kan godt sige, at formlen stagnerede og ikke udviklede sig, men som Peter også var inde på, formlen har ikke brug for at udvikle sig sådan set. Det er et fornuftigt historiefortælleværktøj. Det sætter dit hoved i gang. Du får løst nogle problemer via lateral tankegang, og du skal ikke være hurtig på aftrækkeren hele tiden. Du skal ikke stresse over, at nu skal der ske noget nyt. Oh shit, nu skal jeg lige passe på. Sådan. Der er selvfølgelig undtagelser. Men hovedsageligt set, så er det igen det her med, at du kan nå at lave en kop kaffe og en sandwich, komme tilbage til spillet, så er der ikke sket noget. Og i 2005 og derop efter, altså Steam, Valve's Steam-platform bliver lanceret i 2003, det vil sige, at nu behøver vi ikke at gå til en publisher og sige, hey, vi har lavet det her spil, eller vi er i gang med at lave det her spil, har I lyst til at udgive det? Please, please, please udgive det. Og så kigger de på det og siger, det er 2D-grafik? Ja. Nej, men så gider vi ikke. Det skal være 3D-grafik. Er der multiplayer? Nej, det er single-player-adventure-spil. Ja, det må være rablende galt. Så det behøver vi ikke mere. Nu kan vi simpelthen betale x antal til Valve, og så kan vi selv udgive det på, på den her digitale platform. Så har du GOG, så har du itch.io, og så har du alle mulige andre steder. Så du behøver ikke deres gatekeeping mere. Nu kan du udgive hvad som helst af ravelse, og der er også masser af det på Steam. Og adventurespil, de klassiske adventurespil, de lever sådan set stadig på det her tidspunkt i bedste velgående kvæg freeware engines, såsom Adventure Game Studio. Specielt en fister ved navn Dave Gilbert, som stiftede sit eget lille spilfirma Wadget Eye Games, lavede et spil, der hedder The Shiver, et ekstremt jødisk spil, i 2006, som han sådan set bare sad og lavede, fordi at nu havde han været i det her undergrunds-adventure-community, hvor de sad og lavede små freeware-spil i Adventure Game Studio, og nu tænkte han, nu vil jeg prøve at tage nogle penge for det. Og så begyndte han at lave de her spil. Og det blev til, at han rent faktisk kan forsørge hele sin familie i New York på at lave de her klassiske, altså 320x200 VGA-grafik-agtige. I 2016 der var der noget, der hed crowdfunding, altså lige pludselig så eksploderede Kickstarter-boblen, som vi kaldte den, Broken Age, det vil sige Tim Schafer og hele banden fra LucasArts, de gamle LucasArts, de var selvfølgelig blevet fyret, fordi de gad ikke at lave flere Star Wars-spil, eller de var skrevet til. Men de sagde, at vi vil gerne lave nogle af de der adventure-spil, som vi var så glade for tilbage i starten af 90'erne der, så nu går vi på Kickstarter og siger, nu vil vi gerne lave et spil ligesom de gode gamle dage, og vi smider alt, hvad vi har efter det. Broken Age, det er en af de der succeseksempler fra Kickstarter-dagene, hvor det simpelthen bare eksploderede. De fik tonsvis af milliarder af dollars til at lave det her spil. Og så begyndte alle andre gamle nørder komme ud af woodworksene og sige, vi kan også lave vores gamle spil. Altså mine store helte, Two Guys Man Drummer, de hoppede ud i 2016 og sagde, vi har ikke rettigheden til Space Quest, men vi kan lave et spil, der ligner det. Og det fik de sgu også crowdfundet. Så der var lige Kickstarter. Den knækkede selvfølgelig, fordi langt de fleste af de her spil underleverede på høj plan. Space Venture især har været under udvikling i snart 12 år, eller 13 år, eller whatever. Det har været forsinket så længe, at folk... det er en stor joke nu. Men der var stadig liv i den der gamle adventure. Den døde aldrig, eller som... Er det næste slide? Ja, adventure games never die. They just went on holiday in Germany. Som Ron Gilbert fantastisk sagde. Fordi at over i Tyskland af en eller anden årsag, der har adventurespil været populære hele tiden. Tyskerne elsker adventurespil for some reason. Så det er først, du ved, fra 1995 og op efter, hvor alle publishers i USA specielt, og også i England osv., sagde, vi rører ikke ved adventurespil, det er single player, der er ikke noget multiplayer, whatever. Tyske spilpublishers, de var sådan, ja, vi laver bare flere. De er alle sammen på tysk.
Og de er alle sammen brutalt svære af en eller anden årsag, men vi bliver da bare ved med at lave dem. Og så kommer der langsomt den her genfødsel med, nu kan vi selv udgive vores spil, nu har vi alle værktøjerne til at gøre det. Værktøjerne er jo gratis, vi kan sætte os ned og lave et adventure-spil. Hvis bare vi kan finde ud af at tegne i MS Paint og kode en lille smule scripting i Adventure Game Studio, kan vi lave noget rigtig fedt. Text Adventure Engines, der er rigeligt at vælge imellem. Der er fra Twine, som sådan set bare er HTML med, choose your own. Kan I huske de der bøger med, hvis du gerne vil gå til venstre, så slå op på side 647 og sådan noget. Det er Twine i nødskal. Op til de her mere komplicerede, så har du Inform og alt muligt shit. Du kan lave text-adventures, du kan lave grafiske adventures, du kan endda sætte dig ned og lære Unity, hvis du har mange penge, fordi de har lige skudt sig selv i foden. Men altså, der er nogle eksempler her på nogle nye adventure-spil, som jeg er rigtig, rigtig glad for. De er alle sammen udgivet inden for de sidste 5 år. Lucy Dreaming er fantastisk pixel art point-and-click adventure game, lavet af en brite, som har humoren det helt rigtige sted. Paradigm er et australsk spil, der handler om en russisk mutant, der det er en af de morsomste spil, jeg nogensinde har spillet. Simulacrum Park er lavet af Ron Gilbert og Dave Winnick i samme stil som Maniac Mansion. De besluttede sig bare for at lave et detektivspil, der ligner Twin Peaks i stedet for Maniac Mansion. Gibbous & Cthulhu Adventure er nogle... shit, hvor er de fra? Jo, de er fra Transylvanien af alle steder, hvilket de gør meget ud af at lave store jokes om. Vi er alle sammen vampyrer. Og det er altså en håndtegnet grafik, altså rigtig håndtegnet grafik, de er scannet ind og så videre. Så adventure-spil lever i bedste velgående. Er der nogen, der er forvirret? Gør nok, men så skrider jeg. Tak for det. Tak for det, Troels. Og igen, undskyld, der ikke er mere tid. Vi kunne godt have fortalt længere. Nu laver vi lige et hurtigt sceneskift og et setup, og så er vi tilbage med paneldebat under overskriften om den tidlige danske spiludvikling. Og jeg tror, af hensyn til tiden, jeg tjekker lige, at vi venter til 5 minutter over halv. Så der starter vi med paneldebatten.